De billeder her er knap tørre. Jeg var i Italien, i Albisola, og besøgte Asger Jorns hjem. Og der skete der et eller andet. Jeg lægger ikke skjul på, at Asger Jorn er et stort forbillede for mig. Jeg tolker bare på min egen måde. Jeg laver ikke kopier af Asger Jorn. Jeg laver ikke kopier af Cobra. Jeg kopierer ikke. Jeg laver min egen ting. Og når jeg arbejder, så går jeg jo ind og kigger på, hvad er udtrykket det her i det her billede. Jeg tager et closer look på billedet på mig selv. Og det vil sige, at de billeder, jeg arbejder med, de kommer indfra. Det er underbevidstheden, jeg lukker op for. Og nogle gange aner jeg ikke, hvad der er, jeg står og laver, før jeg er færdig. Så tager jeg nogle gange et billede på min iPhone, sætter mig hen i min stol, så kigger jeg på det, så får jeg en aha-oplevelse og siger, det var altså det billede, vil mig i dag. Fordi billeder må ikke være fortænkte, for der skal være et eller andet, at jeg går på opdagelse i, der skal være noget, hvor du som beskuer går på opdagelse i den. Hvis vi kigger nærmere på de to billeder her, så er det nogle billeder, jeg har arbejdet på igennem lang tid. Jeg var gået i stå med dem. Og så er der jo den berømte sætning, kill my darling. Og det her var virkelig kill my darling, fordi herinde bagved, der er der nogle rigtig fede detaljer. Jeg synes bare ikke, det fungerede. Derfor, da jeg kommer hjem fra Albisola, går ind på mit atelier, sætter min sædvanlige musik på, som er Van Morrison, and the healing has begun, så var jeg der. Og så skete det magiske. Jeg fik hul helt derind, hvor det gjorde rigtig godt. Derfor holder jeg ufattelig meget af de her to billeder. Og når jeg kigger på dem, så sker der jo noget i dem. For eksempel oppe i det her hjørne, der ser vi manden med hatten. Der er fugle, der er væsner over det hele i det. Det er et billede, du kan se tæt på, men går du på afstand, og går du på meget afstand, så sker der lige pludselig en forvandling i billedet. Så begynder alle figurerne at stå fuldstændig skarpe. Det samme med det nederste billede, det er bygget op af dialoger. Der er nogle personer hernede, som er i dialog med hinanden, der kommer fra det her røde felt, som er en hel masse streger, som en hel masse pigge, ind til den verden, der ligger bagved, ind til det, hvor man siger, jeg vil gerne have et closer look på det, der sker derinde. Livet, det er jo ikke nemt at komme igennem for nogen. Og derfor er det jo en udfordring at komme igennem det her røde felt, uden at stikke sig. Heroppe, der har vi ham, der holder øje med det hele. Han har det ene øje der, og han er meget interesseret i den dialog, der kører hernede. Om det er ham, der er figuren til det hele, eller hvad det er, det må beskueren selv gå på opdagelse i, og finde ud af, hvad det er. Heroppe har vi ham, der holder øje med det, der sker inde bagved. Han har sin røde hat på med den gule klap der, og han hænger lige der og kigger ind. Tæt på, der ser du ham ikke. Går du på afstand, så ser du ham. Det er det, jeg synes, der skal være i mine billeder. Det er, at det skal være noget, hvor at du som beskuer ikke bliver træt af at gå på opdagelse, men hele tiden ser nye ting i det. Det er udfordringen, og det er det, der konfronterer dig, når det er abstrakt kunst med figurative elementer.